Godmorgen alle sammen, eller ikke godmorgen. Hej alle sammen, og velkommen til dagens vlog. I dag skal jeg faktisk være pæn for en gang skyld. Ej, jeg har haft ikke særlig meget makeup på i den her video. Nogle gange har jeg. Og i dag skal jeg ud og spise noget frokost med min mor, og jeg vil op og træne, men jeg vil gerne lige have noget makeup på. Vi skal ud og købe nogle julegaver-agtigt, selvom vi faktisk næsten købte alle julegaver. Men vi skal ud og spise noget frokost, hygge. Og så tror jeg, at Niklas skal spille en helvedes masse Fortnite, som vi jo så må hjælpe ham med, agtigt, tænker jeg. Ja, yeah. Og så skal vi, ja, det er fredag, så vi skal hygge med noget god mad. Have noget slik, I guess, eller is, eller sådan noget. Sådan, det er traditionen. Jeg har lige taget nogle bukser på, som normalt passede sindssygt godt. Jeg blev nødt til at stramme dem virkelig meget ind med bælte, fordi de er bare blevet alt for store. Og jeg er bare sådan, jeg har ikke tabt mig, for det ved jeg, at vægten siger det samme, men jeg må jo gøre et eller andet i fitness, der gør, at jeg sådan modellerer om på, hvad det er, der vejer i kroppen eller et eller andet. Det er ret vildt, jeg er ret glad for det. Men ja, vi skal nå en masse ting, så jeg tænker bare, at vi skal i gang med dagen. Du ved ikke, hvad du gør. Du gør bare et eller andet. Ja, jeg gør bare et eller andet, men det er åbenbart rigtigt. Det er godt. Ja. Så åbner nu pludselig gaver. Du siger, du allerede kan gætte eller hvad? Det tror jeg godt. Hvad er det så? Der er en Snickers, og så er der en lille kick, tror jeg. Okay, så prøver vi at se. You were right. Men den havde jeg så ikke lige. Den havde jeg ikke. Det nej, kunne jeg ikke mærke. Åh, så du gættede det ikke alligevel. Og... Men to ud af tre. Men du er glad. Jeg er mega glad. Tak. Jeg sad faktisk sådan i går, så ønskede jeg, at jeg havde en Snickers mere, så det er jeg faktisk glad for. Ja. Yeah. Du kender mig bare. Ja, jeg gør. Næste år, der laver jeg en til dig. Nå, gør du det? Ja. Dejligt. Jeg vil have lavet en til dig i dag. I dag. I dag. I år, men ja. Du gør det i morgen. Yes. I morgen. Næste men er det ikke også tanken, der tæller? Jo, det er. Det larmer helt vildt ude på gaden. I don't know why. Ej, hvor ser mit hentehår-agtigt pænt ud? Eller hvad? Er det ikke sådan noget svensker hentehår, jeg har lige nu, Niklas? Ej, jeg ved ikke, hvad det er. Det ser bare virkelig grimt ud. Og never mind. Det er tid til at åbne dagens pakkekalender og gave. Ja, det er, det er. Ej, okay, hvad er det her? Ej, hvor er den sød. Det er en grænkogle med lys i-agtig, tror jeg. En gennemsigtig grænkogle med lys. Ej, hvor sjovt. Der står... Pærerne kan ikke udskiftes, hvis pærerne går i stykker, bliver udlagt med lys, så den ikke bruges. Okay. Jeg ville ønske, den sagde, hvad det var, og hvordan man bruger den, men jeg tror, det er sådan en, man kan hænge op, og så er der lys i den. Ej, hvor er den nuttet. Jeg prøver lige at åbne den. Så har vi den her, og så gør man vel sådan her. Ej, nu. Se, så er den bare fancy. Det er nok ikke så sjovt at se nu, når det er helt lyst udenfor. Men kan jeg vel se forskellen, ikke? Kan jeg jo finde at slukke den? Nu vil den bare ikke slukkes. Oh my god. Jeg har broken it. Ej, den er sådan åbnet sig her. Det arbejder jeg lige på. Nu vil den slukkes. Nå, men den er i hvert fald mega cute. Vi har ligesom en situation med sådan en kommode, der stadig står herinde, og vi ved ikke helt, hvad vi skal gøre med den, så jeg tror bare, at vi putter den ind på kontoret lige for en stund, og så må vi finde ud af, om den skal helt ud, eller hvad vi gør, eller om vi kan få det til at fungere med den er derinde, men ja. Midt i stuen skal den i hvert fald ikke stå mere. Kender I det, når man bare bruger mega lang tid på at lægge øjenskygge, og så må man lægge det hele forfra og tage det af, fordi det bare går helt vildt galt? Ja, det skete så for mig, så nu er vi bare kørt med noget sådan ret naturligt noget. Det passer fint nok, sådan ret winter-agtigt brun og sådan noget. Jeg ved ikke, hvad der sker for mit hår, men det er fint nok, men det er bare sådan, det er bare irriterende, når man har siddet og brugt lang tid på noget og tænkt sådan, det kan jeg poste billeder på Insta og sådan noget, så nu bliver det bare basic. Men ja, jeg skal til at gøre mig helt færdig, og så skal jeg ud af døren. Så er jeg hoppet ud af døren, og lad os lige krydse fingre for, at det ikke regner, fordi det kan jeg slet ikke lige overskue. Jeg har ikke noget regntæt på. Min makeup gider ikke lige det der. Jeg gider ikke køre bil til, når vi har lunden, fordi det koster en bundegård, og vi bor her jo. Jeg tror ikke, det støvregner. Rest in peace mig, som ikke har nogen paraply med eller noget. Jeg må bare blive lidt småfugtig. Pas på kameraet og sådan noget. Jeg skal ned og mødes med min mor i hvert fald, og så skal vi spise noget frokost og sådan noget. Jeg ved ikke, hvor vi skal spise endnu. Men jeg håber, at det er indenfor. Det skal vi nok finde ud af. Jeg blokker lige på telefonen, fordi jeg ikke gider at bide mit kamera. Det klamme vejr, som det er her. Altså, det støvregner helt vildt. Jeg har mit hår og hele vejret, min makeup er helt våd. Altså, hvad har jeg gjort mig klar for, når det er sådan et klamt vejr her? Jeg fatter det ikke. Jeg føler bare, at det regner mere og mere. Hvorfor har jeg ikke nogen paraply med? Hvorfor er jeg så dum? Jeg håber, at den her makeup er vandfast, eller så bliver det rigtig irriteret. Der bliver lige spillet fancy musik, men nu er vi kommet i lag og kommet ind på Burger King. Jeg kigger min mor lige på toilet, og her skal vi så have noget lækkert at spise, som jo selvfølgelig er burger, så det bliver lækkert. Det her, det bliver den mest rodede vlog i verden. Det er totalt regnvejr udenfor, så jeg har ikke vel vlogge med mit kamera, fordi det var der slet ikke nogen mening i. Vi har fået købt nogle julegaver også, så det havde også været sådan svært at filme, fordi så kunne folk se, hvad det var julegave. Og nu er jeg så kommet hjem, og er den overhovedet i fokus, den her. Jeg bruger mit gamle vloggingkamera, fordi at kameraet har ligget tændt i min taske hele tiden, så det er ikke noget strøm, så jeg faktisk sikkert heller ikke kunne filme selv, hvis jeg ville. Så ja, det bliver sikkert rigtig kort og mærkelig dag i dag, and I'm so sorry, jeg ved slet ikke. Altså, alt går bare ikke galt i dag. Regnvejr, og det ligger og bor hele sit batteri. Så ja, nu er jeg hjemme. Og Niklas spiller Fortnite, og jeg ved faktisk ikke, hvad jeg skal nu. Jeg tror bare lige, jeg skal slappe lidt af og måske pakke lidt gaver ind, sådan nogle ting. Det er fint, det er godt. Alt er vel. Noget klamt lys, vi lige kører med her, det gider jeg ikke. Jeg går lige op til lyset. Det der, det så seriøst for grimt ud. Det hjælper heller ikke noget. Vi går videre.
Ej, det er ikke nemt der. Jeg bruger bare det gamle vloggingkamera. Det er... Fokus. Jeg tror lige, vi kan klare den her måske. Ellers må jeg hente mit gamle kamera eller nye kamera. Det her det er det gamle. Vi sidder lige nu... Altså, jeg har den klammeste knold, fordi mit hår er vådt. Det må jeg lige ikke tænke over. Men vi sidder lige nu og ser noget sådan noget Counter-Strike Gaming-agtigt. For det er i Odense, og faktisk skal vi i morgen ud til det der gaming-event, jeg skal med. Jeg ved intet om gaming. Ej, jeg ser da Niklas spille nogle gange. Jeg har da også set det der gaming noget mere om, men sådan Counter-Strike. Jeg ved ingenting, men jeg tager med for at få det som en oplevelse. Jeg blogger selvfølgelig også, for det gør hver dag, men det bliver spændende, tror jeg. Det bliver totalt mig på udebane. Men jeg tror, det bliver sjovt. Det skal nok blive fint. Men ja, jeg har ingen idé om, hvad der kommer til at ske, hvad jeg kan forvente og sådan noget, og hvad I kan forvente. Men ja, i dag tror jeg faktisk bare, at blive sådan meget afslappet i dag. Jeg hygger mig helt meget med min mor. Jeg skal hygge mig lidt med Niklas, så det bliver nok verdens korteste, mest forvirrende vlog. Men så er der så mange andre, I kan se, håber jeg. Jeg håber, det går. Så er vi tilbage på mit gamle nye kamera. Ja, det kamera, jeg altid bruger. Og jeg tror, at Counter-Strike-kampen er i fuld gang. Og jeg bliver simpelthen sådan helt skræmt af at se på det, for jeg fatter bare ingenting. Det var de råber alt muligt, ligesom hvis det var en fodboldkamp. Og jeg ved ikke helt, hvordan jeg har det med, at jeg skal se det der i morgen. Går helt amok. Jeg synes, det er spændende nok, men jeg forstår intet om det. Vi skal ned og købe aftensmad. Det der gaming noget, det tager åbenbart flere år, før det er færdigt. Og Niklas var sådan, at man vil lige se det færdigt. Så får vi bare lige aftensmad i dag. Ja, så nu skal vi gå. Jeg kommer nu. Vi er ved at lave noget mad i dag. Så bliver det seitan i pitabrød. Og det er egentlig meget lækkert. Det er noget vegansk i hvert fald. Sådan noget køderstatning, som vi elsker. Vi har lidt vegetarisk de her dage. Det er ret dejligt. Faktisk godt lide, det er ikke engang sådan svært. Synes du, det er svært? Nej, det er bare sådan, det har vi bare haft lyst til. Og jeg har også fået vegetarisk burger i dag, den er så på Burger Anarchy, den er også vegetarian. Det er dejligt. Så sejten her, der steger, og så skal vi have det noget pizzabrød med salat. Yay. Og så er der mad. I kan slet ikke se det på grund af modlyset, men der er mad. Vi er kommet lidt bagud ved kalenderlyset. Det er ikke godt. Vi burde være ved at brænde 7 år, men vi kæmper stadig med nummer 6. Ho, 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 ho. Du. Kender I det, hvor I burde gå ud og tage opvasken og gå ned med skraldespandene og alt det der, men I magter det bare ikke? Jeg er seriøst alt for træt. Jeg er bare sådan helt... gider ikke, og jeg gider heller ikke se det der e-sport, der kører. Hvorfor ikke? Nej, det kan vi godt. Du skulle se det der ansigtsudtryk. Du var bare sådan, som om man havde sagt, at jeg var en dreng eller et eller andet. Det var nærmest sin reaktion. Jeg var bare rigtig træt. Nu er ligesom det her, det er Snapchat eller sådan noget. Er det her ikke irriterende? Jeg skal nok stoppe nu. Undskyld. En lille fredagsslæks anbefaling, det er de her lakridser fra Eventyrland. Eller det er ikke fra Eventyrland, det er fra Katja, som hedder Eventyrland. Man kan også få dem som sure vingummier, men jeg elsker altså lakridserne af dem. Og Niklas, han spiller Fortnite. Jeg er hans coach. Det betyder, at jeg hjælper ham. Er jeg god til at hjælpe? Altså, du har ikke hjulpet endnu, så det ved jeg ikke. Hold op, det har jeg da. Nå, jo, det har du da. Jo, det er du. Du glemmer bare, hvad jeg gør for dig. Ej, undskyld. Jo, du har hjulpet mig med en mission. Og det var jeg god til. Helt vildt. Du sad og fandt ud af, hvor de var henne. Mm, det smed jeg gør. Det er et godt lifehack. Hvis du skal klare en mission i Fortnite, og du ikke ved, hvor det er, gå på YouTube. Og spis den her. Ja, også det. Lakridserne er altså formet som små enhjørninger. Nogle af dem er sådan full figure enhjørninger, og andre er bare sådan hoveder. Det er mega cute. Jeg ved, I sad okay flot fokus. Vi får lige her. Nej. Fokus ikke vores venner. Jeg vil bare vise jer unicorn ansigtet. Det kan jeg ikke få lov til. Jeg tror godt, man kan se på mig, hvor træt jeg er. Også bare mit hår, det var sådan helt... Jeg skulle ud og fjerne noget makeup og komme i seng. Jeg er så træt, og det bliver en lang dag i morgen. Det ved jeg allerede nu. Og jeg er bare glad for, at I vil se med i vloggen. Jeg håber, at I har kunne lide dagens vlog. Og jeg er bare glad for, at jeg skulle til at sige præcis det samme, som jeg lige har sagt før. Så træt er jeg. Jeg vil i hvert fald bare sige tusind mange tak, fordi I så med generelt. Og så håber vi ses igen i morgen. Hej hej.